Hej. Jeg vil fortælle lidt om, hvordan jeg har lavet mit dametapet. Selve farvekombinationerne, må jeg sige, det ændrer sig jo rigtig meget, når man har sådan en underliggende farve. Så skal jeg i gang med at lave nogle orange striber. Jeg har allerede lavet det på tre af dem. Og måden jeg gør det på, det er, at jeg ligesom laver en afdækning med noget stencilplast her. Og så tager jeg noget tempera-farve. Og så valser jeg simpelthen her imellem de to stykker stencilplast, jeg har her. Kombinationen af den her valse og de farver, jeg bruger, og så det her tynde stencilplast, der gør, at jeg kan få en skarp kant lige ved dem her i hvert fald. Tjekker jeg lige hernede af, om alt er, som det skal være. Det ser sådan ud. Og så er jeg med de her stykker stencilplast. Vupti! Har jeg fået en fin orange stribe. Nu har jeg lagt en stencil på her. Jeg skal så have første lag. Damelag her. Og det bliver sådan en pink farve. Og det er sådan et lag, jeg lægger nedenunder den farve, det egentlig skal have. Det skal jo egentlig være at have sådan en lys rød farve. Men det her, det gør jeg for ligesom at dæmpe den blågrønne farve nedenunder. Og så skal jeg få den her pink farve til at lyse lidt igennem den lyserøde, og så give et farvespil. Så kom der lyserøde damer, eller pinkfarvede damer, og nu er der så klar til at give den lyserøde farve. Så skal damerne have endnu et lag. Og det er jo så med sådan en lyserød rosa. Og jeg vil gerne have farven her nedenunder til at skinne lidt igennem. Så jeg sørger for, at jeg ikke ligesom lægger en fuld farve, ligesom jeg besluttede mig til, at jeg skulle have på den orange der. Jeg lige prøve at se, hvordan det kommer til at se ud.
Nu løfter den. Ja. Det er meget fint. Man må godt få lige lidt mere. Det er så fint. Noget af det store arbejde i sådan et projekt her, det er også farverne. Altså, farverne kommer ikke af sig selv, og det er noget af en opgave at finde de farver, som man synes, der lige der skal være der, ikke? Altså få dem afstemt i forhold til hinanden. Det er noget af kunsten, man siger. Det er at få dem afstemt. Bare en lille ændring, det kan få det hele til at vælge, synes jeg. Så, ja. Men det virker som om, at det her, det fungerer. Sådan. Yes. Og så er det bare de fire sidste her, der skal have. Det sidste, der sker her, det er, at jeg har taget noget sølvfarve, og så har jeg simpelthen malet alle de største damer. Og lige nu er jeg i gang med at gå det hele efter, og lige at se, om der er nogle steder. Og jeg synes, der lige skal have lidt mere. Ting gentager sig. Gentagelsen betyder utrolig meget for mig. Også den der forståelse af, at alting gentager sig. Igen og igen. De her penselstrøg, jeg laver. De stenciltryk, jeg har gjort mig. Min hverdag.
vores hverdag. Alting gentager sig. Jeg synes, det er et spændende omdrejningspunkt, som jeg har forfulgt i mange år. Og som jeg helt sikkert vil blive ved med at forfølge rigtig mange år endnu. Alting gentager sig. Og mine mønstre gentager sig.